Ja, det virker. Forsvar mod cowcatcher eller pancake, altså når ham der er øverst tager en underhook og bruger enten en necktie, eller hvad hedder det, chinstrap greb, eller en overhook her til at flippe en over med. Så kontra mod det, så går jeg med i bevægelsen. Så ligger min poster her, så tager en fat her og begynder at flippe over. Det er vigtigt for mig, at jeg får mit hoved ud den vej der, og jeg går med i bevægelsen. Samtidig trækker jeg ned her, sætter mod den vej der. Jeg kan presse på med hovedet. Godt fat her. Så spiller jeg videre, til jeg kan komme op øverst i min front end dog. Det centrale for at få det til at fungere er, at man har et godt greb i albuen, og hovedet kommer ud. Og kroppen kommer ned af den vej der. Så det her prøver at få dem over. Virkelig er det. Den vej der. Så lægger jeg mod den her. Og kommer rundt. Okay.